Og det er hans også. Tak. Dag. Hvad, vi har altså også et problem med ham. Prøv lige at gå tilbage igen. Og hvad? Gå lige, og så prøv at komme ind fra søjlen her. Ja. Kom ind nu. Og hvad? Prøv at se, han går fuldstændig umuligt. Altså. Ja, det var du ret. Kan du ikke lige lære ham det? Det er hvad? Altså, Hans Otto. Ja. Jeg har luret på dig hele dagen. Jeg har ligesom tænkt på, at der var noget, jeg gerne ville sige dig. Du har det lidt med at falde sådan lidt sammen og hænge lidt. Jeg synes, du skulle ligesom rette dig lidt op, ikke? Du sådan være bare lidt mere mandig, du ved, ikke? Men afslappet og ikke noget med hænderne om bagved, det har du også meget. Altså, så hælder sådan ned i lommen, sådan lidt shit eller, du ved, sådan, ikke? Altså, du skal virkelig mere tjekket, ikke? Ja, okay. Ja, det synes jeg. Ja, er det nu? Ja, det synes jeg. Prøv lige at gå en gang. Altså ikke pasgang, men husk det. Nej, okay. Det er sådan noget med højre arm og venstre ben, ikke? Nej, nu. Ja. Det er Jacob den der, ikke? Ja, sådan der. Nej. Nå. Altså, sådan der, ikke? Det er da ikke så svært. Altså også, at vi skal have en længere kursus. Ja, det tror jeg det også. Kan jeg godt se på det hele. Jamen tak for det. Altså, så melder jeg mig bagefter. Ja, det synes jeg. Læg op. Ja, okay. Vi går ud her. Ja, okay. Ja.